Det her, det er App Store. Den første officielle alternative App Store til iPhone nogensinde. Og nu skal jeg vise dig, hvordan du får adgang til den. Med iOS 17.4, der introducerede Apple muligheden for at installere alternative App Stores for os her i EU. Det var ikke med deres gode vilje, men simpelthen fordi de blev tvunget til det af EU og den nye europæiske Digital Markets Act. Og som jeg nævnte i min gennemgang af iOS 17.4, så har Apple ikke ligefrem gjort det specielt attraktivt for udviklere at tilbyde alternative App Stores. Så jeg tvivlede lidt på, om vi overhovedet fik nogen at se. Men nu har vi altså fået adgang til App Store, som er en af de mest kendte hidtil uofficielle App Stores. Hvis man ville installere App Store før i dag, så var det ikke sådan lige til, og endvidere så krævede det, at man tilsluttede sin iPhone til det samme netværk som sin computer mindst hver syvende dag. Ellers holdt appen op med at virke, og så kunne man i øvrigt kun installere op til 3 apps på samme tid. Heldigvis så er der nu en officiel måde at installere den på, i hvert fald for os her i EU. Men selvom metoden er udviklet og understøttet af Apple, så er det langt fra så enkelt og intuitivt, som vi normalt er vant til fra den californiske tech-gigant. Man kan godt mærke, at de ikke gør det af egen fri vilje. For at installere App Store, så skal din telefon være opdateret til mindst iOS 17.4, og din Apple-konto skal være fra et af EU's medlemslande. For at starte installationen, så åbner du Safari og går ind på adressen appstore.io. Så kommer du til App Stores hjemmeside, hvor du kan læse mere om, hvad App Store er, om hvilke muligheder den giver for alternative apps og det, man kalder sideloading, og du kan læse om, hvem der står bag butikken. Under Downloads, der kan du læse, at App Store koster 1,5 euro plus moms om året. De går til at dække driftsomkostninger, ikke mindst Apples Core Technology Fee, som alle, der distribuerer apps uden for Apples egen App Store, skal betale. Når du trykker på knappen, så kommer du til en betalingsside, hvor du kan indtaste dine kreditkortoplysninger eller, endnu nemmere, betale med Apple Pay. Når du har godkendt betalingen ved at trykke 2 gange på siden af din iPhone, så tykker den lige lidt på det. Det kan godt tage lidt tid, før den godkender betalingen, så der må du bare lige være lidt tålmodig og vente indtil den er færdig. Når betalingen så er gået igennem, så får du en download-knap. Men når du så trykker på den, så kommer der en pop-up, der fortæller dig, at du ikke har tilladelse til at installere, og at det kan du ændre under indstillinger. Jo ikke ligefrem den mest hjælpsomme besked, kan man sige. Hvis du trykker OK, så forsvinder beskeden bare igen, og så sker der ikke mere. Hvis du så trykker på download igen, så får du bare den samme besked. Så må vi jo trykke på læs mere, og så se om det kan hjælpe. Og der er heldigvis hjælp at hente, men du skal lige forbi en hel masse tekst først, før du rent faktisk finder det, du leder efter. Her kan du så læse, at der øverst i indstillinger skulle være et nyt punkt, hvor du kan godkende installationen. Det havde jo været ret smart, hvis de bare skrev det i den der pop-up besked. Nå, men som sagt, det er ret tydeligt, at Apple ikke ligefrem prøver at gøre det brugervenligt. Men hvis du klikker på det nye punkt i indstillinger, så får du en forklaring på, hvad du giver tilladelse til, og så kan du trykke på tillad for at give adgang. Så ryger du tilbage til indstillinger, uden nogen yderligere forklaring eller hjælp. Du skal så selv finde ud af, at du nu skal tilbage til Safari og finde den hjemmeside, du var på med download-knappen, og så tryk på den en gang til, og så kan du få lov til at installere. Men først så skal du lige have en pop-up mere, som advarer dig om, at dine betalingsmetoder og funktioner til at styre abonnementer og refunderinger ikke vil være tilgængelige i den nye App Store. Men bare rolig. Det gælder altså kun den alternative App Store, eller App Markedsplads, som Apple kalder den, for det er kun Apple, som har en App Store. Nå, anyways. Det gælder kun her i Apples egen App Store, der er alt som det plejer. Når du så klikker fortsat, så kommer du tilbage til hjemmesiden, og så sker der ikke mere. Men bare rolig, App Store er installeret. De kan bare ikke fortælle det til dig. Men hvis du går ud på din hjemmeskærm og scroller igennem siderne, så burde du finde den, om ikke andet, når du kommer helt hen til dit app-bibliotek. Man kan sige, at Apples gamle motto med It just works, det åbenbart ikke gælder med ting, de bliver tvunget til at implementere. Nå, men nu har du så fået App Store.
Og hvad kan du så? Ja, på det tidspunkt, hvor den her video er optaget, der kan du desværre ikke så vanvittigt meget. Men lige nu er butikken også under 24 timer gammel. Afhængig af, hvornår du ser videoen, så kan der meget vel være kommet mange flere apps at vælge imellem. Men lige nu, der er der desværre kun to. Og de er begge to udviklet af manden bag alt står Riley Tested. Den app, som de fleste nok vil synes er mest interessant, det er en Nintendo spilemulator, der hedder Delta. Det er en app, som han har arbejdet på i 10 år, men som det først nu er blevet muligt officielt at installere på iPhone'en. Med Delta, der kan du spille spil fra alle de klassiske Nintendo-konsoller og håndholdte. Både Game Boy, Game Boy Advance og Nintendo DS, og også Nintendo 64 og de helt gamle NES og Super NES-konsoller. Du skal dog selv anskaffe dig spillene for at få glæde af programmet, men så er det jo godt, man har internettet. Hvis du kunne tænke dig at se en video specielt om Delta og hvordan den virker, så skriv det lige nede i kommentarfeltet til denne her video. Den anden app, der er derinde, det er en clipboard-app. Og den er måske knap så interessant for de fleste af os. Den koster også en lille smule penge, som skal betales gennem det, der hedder Patreon. Hvor man kan betale et månedligt beløb til personer, som man gerne vil støtte økonomisk, typisk mod så at få adgang til eksklusivt indhold. Som for eksempel i det her tilfælde, den her app. Med den her app, der kan du selv vælge, hvad beløb du vil betale hver måned, dog minimum 8 kroner. Så ja, måske lidt et antiklimaks i første omgang, men jeg synes, det bliver spændende at se, hvilke andre apps vi med tiden får mulighed for at installere på vores iPhones gennem App Store eller en af de andre alternative App Stores, som måske kommer. Hvis du vil vide mere om iOS 17.4 og hvilke andre nyheder der er i den opdatering, så kan du se en video om det lige der. Du må også mægtig gerne give den her video en thumbs up, hvis du kunne bruge den. Og hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen her, jamen så synes jeg, at du skal tage at gøre det. Du kan bare klikke på mit billede lige der, og det er ganske gratis. Vi ses!